kommer Music. Nu skal vi have den. Nu skal vi slås mod den. Tada! Hygge jer. Ja, forstår. Det var der vist ikke meget uenighed om. Kom nu, telefon. Hallo. Og så begynder vi at power lidt op. Op, hvor er det? Den ser sådan her ud, Jut. Hej med jer. I får videoen her på et lidt anderledes tidspunkt, fordi det første, vi snakker om i videoen her, det foregår i morgen. Så hvis I får videoen i morgen, så er det sådan lidt for sent. Ja. Jeg skal snakke om flere ting i den video her. Den ene, det er... Vi kan også bare tage nyhederne ad gangen. Altså, vi tager nyhederne ind ad gangen. Den første nyhed. Legendarisk spisepause. De har simpelthen tænkt sig at lave et nyt eksperiment. Et nyt eksperiment, og jeg beklager ikke at snakke om den før. Det har, vi har faktisk vidst det et par dage. Det har bare ikke passet mig særlig godt. Nå, men trænere, for at give dig flere måder at nyde Pokémon Go, så prøver vi et nyt event, som vi kalder den legendariske spisepause. Fra kl. 12 til kl. 13 i spisepausen nogle steder. I din lokale tid, det vil sige uanset hvor der er henne, fra kl. 12 til kl. 13, så vil der være et øget antal raids over det hele. Og det er en måde for, at du kan teste dine evner sammen med dine venner, dine kollegaer eller dine klassekammerater. Og den første legendariske spisepause vil være på marts den 13. Det er i morgen. Så havde vi fået videoen i morgen kl. 14, så har det været for sent, fordi det er fra 12 til 13. Nå. Og vi håber, at det her event det bliver godt, og at vi kan hjælpe dem med at gøre det til noget, der kommer hver uge. Tidspunktet passer ikke mig særlig godt, 12-13, der har jeg lektioner, men det kan være, det passer jer, det håber jeg virkelig, det passer nogen af jer i hvert fald, så at det her eksperiment, det kan blive en succes, om ikke andet, så kunne de rigtig godt, jeg kunne i hvert fald rigtig godt tænke mig, at de flyttede det i hvert fald 2-3 timer frem, så ville det måske være noget, jeg ville kunne deltage i lidt oftere. Nå, men den 13. marts i morgen 2019, fra kl. 12 til kl. 13 i din lokale tidszone, der vil der være raids over det hele i løbet af den her time. Vi ser frem til din feedback, og siger mange tak for, at vi er med til at hjælpe med at teste den her type event. Så en legendarisk spisepause i spisepausen, eller efter spisepausen, afhængig af hvornår I spiser spisepause. Spiser spisepause, holder spisepause. Det er lige efter, der hvor jeg normalt holder spisepause, så det er ikke i min pause. Men ja, det kan være, at jeg kan få fanget nogle af de her dage på en fridag eller sådan noget. Nu må vi se. Og det var den første nyhed. Legendarisk spisepause. Det skal nok blive sjovt, jeg er sikker på, at... der kommer til at være en masse raids. Det bliver grineren. Nå, den anden nyhed, som jeg vil snakke om, og som nok, I nok har klikket på videoen for, ærligt talt, det er Rayquaza Raid Weekend. Godt, i weekenden her, det vil sige fra på fredag, den 13. Nej, ikke den 13. Det var den sidste video. Sidste nyhed. 15. marts til mandag, den 18. marts, vil der være speciel Raid Weekend. Men der skal vi lige være opmærksom på, at der er tidspunktet helt hen i vejret. Fordi det er klokken 1 om eftermiddagen i GMT minus 7, og vi har altså GMT plus 1, når vi har vintertid, så det er plus 8 timer. Så fra klokken 9 om aftenen, der har vi ikke særlig mange raids. Så hvis I er super heldige, så kan I lige finde et enkelt Rayquaza raid fredag aften. Ellers så kommer det til at være lørdag, søndag og mandag, frem til klokken 21. Nå, er I klar på en udfordring? Fra på fredag den 15. marts, det er svært ikke at sige den 13. marts, var. Nå, frem til mandag vil der være en speciel Raid Weekend. Den legendariske Pokémon Rayquaza, som vi har fremme på skærmen her, kommer tilbage og vil være klar i Raid Battles. Kig på detaljerne nedenunder her. Og Rayquaza er en rigtig, rigtig stærk, for ikke at sige faktisk, den stærkeste dragtype Pokémon, når det kommer til det, der hedder PvE, det vil sige Player versus Environment, det vil sige, når vi skal lave raids. Når vi skal lave raids, og vi skal kæmpe i gyms for at holde pladserne og sådan nogle ting, der er Rayquaza den bedste dragtype Pokémon. Det er den Pokémon, der kan lave mest skade på kortest tid. Når det kommer til spiller mod spiller, altså Player versus Player, PvP, så er det sådan en helt anden snak, fordi den er ikke særlig holdbar. Men den er rigtig vigtig, den her Rayquaza. Så hvis I ikke har en Rayquaza, eller for den sags skyld, hvis I har lyst til at få nogle flere, så for søren, giv den noget gas i weekenden. Jeg er ved at få nogle aftaler på plads, så jeg også kan give den gas i weekenden. Vi må se, hvad det bliver til. Men noget andet, det hedder, i weekenden, måske heldig i fredag aften, I kan få fat i en, ellers lørdag, søndag, mandag til kl. 21. Masser af Rayquaza raids, håber jeg på, i hvert fald. Den legendariske Pokémon Rayquaza, vi kommer i Raid Battles. Har du... har du det med, hvad der skal tage? Hvad hedder det? Hvad hedder det på dansk? Do you have what it takes to take on Rayquaza?
Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Jeg har snakket alt for meget engelsk på det seneste. Jeg ved det. Er du klar til at banke Rayquaza? Ready, trainer, go. Vi skal banke nogle Rayquaza. Og for at banke nogle Rayquaza, så kommer vi selvfølgelig en flydende overgang til det, jeg lige har brugt al tiden på at lave i dag. En Rayquaza Raid Guide. Ja, jeg har lavet en ny opdateret Rayquaza Raid Guide, fordi det er alligevel et stykke tid siden, vi har set den til ham. Hende, hvad vi skal kalde den. Og der er kommet rigtig mange nye Pokémoner, der er rigtig gode imod Rayquaza. For eksempel vores store MVP-favorit, Mamoswine. Det er det ikke. Det er Piloswine. Det var Mamoswine. Ja, det var Mamoswine. Jeg troede lige, jeg havde forkert på den. Piloswine er hernede. Mamoswine er vores helt nye community dag. Super duper size is-Pokémon, som bare er den bedste imod Rayquaza. Har I 6 af dem, så bruger I 6 af dem, så smadrer jeg Rayquaza. Og Rayquaza skulle faktisk være forholdsvis nem at tage, netop fordi den ikke er særlig holdbar. Så hvis I er en 2, 3, 4 stykker, der har en hel gruppe af dem her oppe i toppen, så kan I tage den. I behøver ikke være flere end det. Men hvis ikke I alle sammen har nogen powered op, og de er klar, og måske ikke er så højt level og sådan nogle ting, så skal I selvfølgelig gerne være en, ja, 4, 5, 6 stykker, 7 stykker måske. I behøver ikke være mere end det. Alt over 7, tror jeg, I kan klare den næsten uanset, hvorhen I er i spillet. Men Rayquaza er en rigtig, rigtig sej, rigtig stærk drage-Pokémon, men den har en dobbelt svaghed til is, fordi at den er både dragon og flying, der er både drage- og flyvetype, så de kan ikke lide is. Så dobbelt svaghed til is, det gør bare, at alle de gode is-type-Pokémoner, de ligger herovre, altså. Og så kan den ikke lide sten, den kan ikke lide fe-type, og den kan ikke lide drage-type. Så den allerbedste er den første, det sagde jeg også lige før. Mamoswine med Powder Snow og Avalanche. Giv den nogle smadre, giv den nogle bank. I lægger mærke til, at der måske er et lille bogstav. Jeg har begyndt at skrive et par bogstaver rundt omkring. Det T, det står for, at det er lidt en tank. Det vil sige, at den kan holde rigtig meget. Og G, det er lidt en glaskanon. Det vil sige, at den holder ikke til særlig meget, men den laver rigtig meget skade. Den, der skader mest, er oppe i toppen. Den, der skader mindst, er nede i bunden. Og det er sådan en rækkefølge, så det er den her bedst, så det er den, og så videre, der I forstår princippet. Så de allerbedste er dem, der er oppe i toppen, og de dårligste, men stadig rigtig gode, er nede i bunden. Jeg tror ikke, jeg behøver at læse det helt op. Men en ting, jeg gerne lige vil forsvare mig selv, hvis jeg behøver at gøre det, det er, at Mewtwo skader faktisk utrolig meget, på trods af, at den ikke har to isangreb. Men fordi at Psycho Cut-angrebet gør, at Ice Beam det bliver klar så hurtigt, og fordi, når du kæmper mod en Raid Boss, så giver den noget skade tilbage på Mewtwo, så får den også hurtigere sit store angreb klar, så skader Ice Beam Mewtwo rigtig meget, og faktisk over nogle af de andre is-type Pokémon og drag-type Pokémon også. Det er faktisk lidt morsomt. Og så holder den rigtig godt. Det er lidt en tank, som jeg har skrevet her. Godt. Så hvad vil jeg ellers snakke lidt om? Rayquaza er rigtig god imod sig selv. Så hvis ikke I har nogen, men får en, og I får en rigtig god en fra starten af, så vil jeg helt klart anbefale at give den noget Rare Candy, power den op, og så give den nogle smadre med den. Ellers så kan I selvfølgelig tage nogle af de andre Pokémon og bruge imod den. Jeg har lavet lidt en baggrund på de blå tekst, fordi ellers så kunne man ikke se en dyt, hvad der stod. Behøver jeg læse mere op? Nej, det gør jeg ikke. Den anden ændring, jeg har lavet i forhold til nogle af de andre guides, jeg har, det er, at jeg har sat ikonet på her. Ikonet for den her type, is-type ikonet, det ser sådan her ud. Sten-type ikonet ser sådan her ud. Fe-type, drag-type. Og det er fordi, at jeg fik en feedback på min sidste raid guide, at de Pokémon, jeg har hernede, hvor ikke jeg har skrevet, hvilket angreb de skal have, det var måske lidt svært at finde ud af, hvordan de blev gode, fordi jeg ikke skrev angrebene. Og så troede jeg, at så kigger man jo bare herover og siger, okay, jamen de er jo svage over for de her ting, så de skal have nogle af de angreb. Men det kan måske godt være lidt svært at forstå nogle gange. Så nu har jeg lavet den hjælp, at jeg har ikonerne herover. Så de Pokémon, der er hernede i bunden, som jeg aldrig rigtig går mere i dybden i, de skal selvfølgelig have en kombination af nogle af de her angreb. Så I kan kigge efter ikonerne, og så kan I stadig bruge dem. Men selvfølgelig hold jer til dem oppe i toppen, hvis I kan. Og har I fået en god Dialga? Ja, Dialga. Eller Regice, og i for sjov skyld skulle have parret en af dem op, så er de altså også nogle tanks. De holder også rigtig længe, men de skader ikke nær så meget som alle de andre på billedet. Men det var det for den video her. Jeg vil gerne have den ud. Jeg har slet ikke læst det højt, ærligt talt. Perfekt CP 2191, hvis ikke den er boostet været. Perfekt CP, hvis den er boostet været, 2739. Nu tror jeg, der er noget, jeg har glemt. Gerne give noget feedback. Fordi det vil jeg rigtig gerne have. Hvis der er noget, jeg forklarer, som I ikke forstår, hvis der er noget, I måske mangler noget forklaring på, som jeg skal lave til næste gang, jeg laver en raid guide, endelig skriv det. Jeg elsker feedback, fordi at, jeg vil gerne lægge noget arbejde i, at I forstår, hvad der bliver gjort, hvad jeg har gjort, hvad jeg har tænkt, sådan så I ved præcis, hvordan I skal give dem nogle bank.
I kan også fortælle mig, om det her det er alt for meget. Altså, er det alt for meget, at jeg begynder at skære det så meget ud i pap? Jeg må også gerne slippe for det, hvis det er for meget. Hvis det hjælper jer, vil jeg gerne lægge tiden i det. Hvis ikke det hjælper jer, så vil jeg også gerne spare tiden på det, kan man sige. Så det var det for den gang. Hvis I synes, det var godt med nogle nyheder og en rate guide, så må I gerne give videoen like. Det vil jeg sætte stor pris på, og vi ses i næste video.